Sprogmangfoldigheden i Slesvig-Holsten er unik i Tyskland. I landet mellem havene bliver der talt 3 mindretalssprog: dansk, nordfrisisk og romani. Plattysk er det nordtyske regionalsprog. Næsten enhver slesvig-holstener kan tale et par ord på plattysk eller i det mindste forstå sproget. Dansk høres mest i landsdelen Slesvig. Cirka 50.000 mennesker hører til det danske mindretal og lever i grænseområdet til nabolandet Danmark. Frisisk er et eget sprog, som bliver talt i Slesvig-Holsten, i Saterland i Nedersachsen og i provinsen Friesland i Holland. I kredsen Nordfrisland og på øen Helgoland taler ca. 10.000 mennesker frisisk. Romani er sinti og romaernes sprog. Der lever ca. 5.000 sinti og romer med tysk statsborgerskab i Slesvig-Holsten.